Hvad ønsker du dig til jul? Ønsker du dig at gøre en forskel for andre? At hjælpe der, hvor du synes, det er vigtigt? Og at gøre verden lidt lysere? Vidste du, at du kan ønske dig alt det i julegave? Start din egen online indsamling og lad andre donere til dit juleønske. Gå ind på betternow.dk/jul og læs mere. Det er nemt, gratis og sjovt. God jul!